Start nummer 6 skulle egentlig have været Steffen Dixens meget, meget fine Scania fra 1939, men desværre er vakuumpumpen gået på den. Og så synes vi jo sådan set, at vi lige så godt kunne lave lidt skæg ud af det her nummer. Så i stedet kommer som start nummer 6 en AEC Mammont Major MK3 fra 52 i lidt krympet udgave. Det er en 12-15 tons tandem forvogn, højre styret engelsk, 8 tons anhænger og 6 styrende, hvad står der, 6 cylindrede rækkemotor, en diesel på 125 heste. I dagens anledning har den haft en kogevask og erstattet den store dieselmotor med en elektrisk kuldermotor med, hvad står der, planet. En 1-3 gear, kan det passe? 1-3 gearing, ja. Tophastigheden er hele 5 km i timen. Det svarer nogenlunde til den virkelige bil. Ej, de kunne nok køre 50. Men 5 km i timen på lige landvej. Lasteevne 10 kilo, anhængeren 4 kilo. God tur, der er 90 km rundt. Det er fantastisk, hvad man kan med de modelbiler og få dem til at ligne fuldstændig det, man der var engang eller er. Og nu kommer hele flokken, og der er motorlyd, og der er lys, og der er horn, og der er det hele. Og jeg skal hilse at sige, at det er ikke nogen billig hobby at have. Sådan en bil kan godt koste 50.000 med det hele. Har jeg hørt i hvert fald. De store gravmaskiner og gummigede, hvad de ellers har med, det er dyrt grej, og det er ikke legesager som sådan. Ja, hvor mange kommer der egentlig? Vi skal jo til at have gang i nummer 7. Der er kø. Så skal vi have start nummer 7. Det er nordjysk lastbil nostalgi. De kommer fra Hirtshals. Og det er også dem, der har traileren heroppe med udstilling af billeder og ting og sager. Oh!
Det er altså ret holdet, det der. Det er ikke godt. Det er jo ikke noget, der er. Du må bare vide, hvor man skal have skidt.